Mit navn er Daniel Vistisen. Jeg havde et virkelig godt praktikophold hos EU, og som tak for det, indstillede jeg det til årets praktikophold. Jeg gik senere hen og vandt landsfinalen, og for mig var det et skub i den rigtige retning. I dag gør jeg karriere i Sydbanks fondsafdeling. Når man giver noget, får man ofte meget mere igen. Det er jeg selv oplevet. Jeg vil opfordre dig til at indstille dit praktikophold inden dine studiekammerater.